Hej og velkommen til Jagt under Vand Spotguide. I dag så skal vi tale lidt om, hvad man skal være opmærksom på, inden man hopper i vandet. Inde på vores hjemmeside har vi lavet en fan, der hedder Guides. Den har vi lavet for at hjælpe dig. Hvis du trykker ind på undervandsjagt links, så finder du her DMI's havprognose. Herinde kan du vælge et område nær dig, og så kan du både gå ind og se vindretning og vind time for time. Udover det, så kan du også gå ind og se bølger og bølgehøjde. Muligheden for en god sigtbarhed stiger, hvis der enten er vindstille eller fralandsvind. Jo længere tid der har været fralandsvind, jo bedre er det. Hvis vi går tilbage på hjemmesiden, så kan du under vores spotguide finde vores fiskekort. Herinde finder du alle de gode spots, som vi har fundet til dig. Alt du skal gøre er at klikke ind på dem, og så kan du læse en kort beskrivelse. Hvis du selv har lyst til at undersøge et område, så kan du gå ind på Krak og undersøge bundforhold og finde en god parkeringsplads. Så er du klar til at hoppe i vandet.